Sofus lige kan mærke, at den ikke lige er der 100% i afsættet. Men så må man jo lige omstille sig til det. Nej, vi skal også se de forsvarende Danmarksmester. Ja. Starter med triple half out. Joao, triple half out. Isak. Øj, flot den der også. Mats. Fik flakker ud af den. Læsø. Vi strækker din ben. Marius. Oj. Ja, det er flot. Flot omgang. Vanvittigt flot triple half out her til sidst. Han laver næsten et rytmisk smidighedsmoment i luften. Bare lige at se Gladsaxes nye flex. Mand, Joao her. Ja. Fra Portugal. Han kommer for at lave nogle fine triple half out. Mats kan lige styre den, og så kommer Læsø. Og Marius. Altså, han er et hotshot, ham der Joao. Han er godt nok en dygtig fyr. Han er en god mand, der har fået hentet på transfermarkedet i sommers. Ja. Starter her. Der skal nogle skruer på. Joao åbner. Full half back. Første mand står. Isak. Full half back. Lidt dyb. Mikkel Juhl. Full half. Står. Nej, ruller. Mats Kanter. Full half. Står den. Læsø. Full half. Står den. Og Marius. Full half. Står den også. Helt clean. En lille dyb og en lille ruller, ellers så sad de der. Det er også svært at springe, de får fyret af her. Det er jo en omgang, der har en samlet sværhed på 12,4. Det er klart den sværeste omgang, vi får at se i dag. Det er trampolinen. Og Mikkel, han ruller den lige desværre. Mats kommer fint igennem. Det er åbent, men læg mærke til her. For hurtigt, og så bare spark ud. Ja, han er sparker til det og der. det sidste her, helt overline. Spark ud. Baf. Ej, det ser nemt ud. Det ved også godt, at han kan lave flere skruer på tingene. Ja, hvis man kender dem, så ved de, at de kan lave vildafspring. Han kører det måske lidt sikkert der. Ja, så har vi også... Mads Serlund. Ja. Der er Randy. Mathias Olsson. Randy. Isak. Randy. Lige på benene. Han står den sgu. Godt reddet. Randy Mats. Han laver flikflakker i dag. Læsø. Ui! Skal der skrues til? Og den kan det. Ja. Det er mig, så kan lave 4 koldbøtter, så kan han stadig lave en Randy. Skal vi have Gladsaxe på rytmegulvet? Deres første hold og deres nye serie. Ja. Og læg mærke til Kork Infernoet, der starter. Ja, måske også et fedt gruppeelement. Ja, for lige præcis.
Fremragende rytmeserie af Gladsaxe. Så er de lige ude op på. Ja. Kort pause, de kaldte her. Ja. Kører. Nu Så skal vi er altså der... kigge os for. Kommer der hoftekraft, strakfuld harp, som holder hverken for Gladsaxe. Og Mats åbner. Marcelo. Isak. Kører også Mikkel. Kører også Læsø. Kører også og Marius. Wow. Sprinter nu. Sådan. Hold da. den kan vi vist godt highlighte, den der omgang. Ja, den er Fantastisk. Fantastisk. Lille smule krøllet indgangshalse på Mads, men ellers så er det virkelig ikke meget at tage på det. Virkelig lækre, strakfuld har. Ja, de sidder bare højt og bang. Lander højt. Hvor alle de andre, de får svært ved at lave en double out, så kommer der altså bare 6 strakfuld harp her. Specielt læg mærke til... Og Marius er jo exceptionelt god. Ja, den sidste her. lukker ud. Baf! Og han laver et plan. Det der, det er definitionen på en hoftekraft strækfuld harp. Hold kæft, det er i orden, det der. Så er der åben til at lave sjov resten af omgangene her. Victor Lykke, strækfuld fuld. Isak, strækfuld fuld. Der skal være nogle flere forhold. Joao, Miller. Mathias, Miller. Han er god. Læsø, rammer flik, Miller. Marius. Sætter også en Miller. Storm. Ja, det er så Han er god i dag, Marius. Ja. Han er rigtig god lige for tiden. Ja, det er han godt nok bare. Han er outstanding. Godt komme tilbage efter et efterår med... Ja, Lidt der drillede. lidt der drillede. Men det er væk. Flot omgang her også. Stilet, pænt. Sidder bare helt rent. Flot Miller. Mathias får lavet. Ja, også Christian, den er også flot, den der. Ja, de får bare de der Miller til at... Ja, de sætter dem bare. Bum. Til at ligne dobbelt stræk. Helt lige i luften også. Nå. Det er åbner med transition. Isak, godt strakt. Dobbelt lukket. Og hentet. Joao, lidt sketchy tilløb. Lidt dobbelt puck til dobbelt lukket. Marcelo, han kan det der. Lukket for fuld. Mathias, strakt for den. Bennett benene. Læsø, strakt for fuld. Whip-flick, lukket for fuld. Og det er sådan for Marius. Marius, strakt for fuld til lukket for fuld. Og blander det. Han gør nok. Han tog også over en gang. Alarm. Vi skal bruge den der. Så,